Vel, sat skrivebord, vil jeg sige. Hallo, Tim. Rusty. Ja, så sej, man. Køb armor, Jonas. Nogen skal glemme at købe armor. Okay, vi dropper bare. Du glemte at købe armor. Ja. Okay, vi går af. Kom nu, hvad skal vi gøre? Af, drenge. Af. Af, for helvede. Go af. Fuck, nogle monkey tongier. Ja, jeg skal altså lige se min nye skin. Ej, kraftedet også sat mig flot. Over ved trukken. Du må godt til at gå ud, Kapper. Jeg har ikke noget liv. Ja. Jeg kommer ind og får main med. Ingen fra der, hvor vi kom fra. Kom. Kom fra highway. Der var Highway. en, der i midten, mand. Det sidste står det tilbage, bare så ved du. Jeg døde med, at jeg fik ham. Kom, vi tager den næste. Jonas, du kan godt lige droppe en... Nej, okay så. Det er jo god fordeling af penge, Jonas. Ja. Så er det bare sådan der. Fed perkehund, mand. Er man lidt racist? Hvad så, venner? Hvad så, ven? Hej, Hvor længe Jonas. siden? Alt for længe siden. Så kraftede time out. Fuck ja. Det er jo ikke vores skyld. Hvad? Det er ikke vores skyld, der tager out. Det er fint. Det var altså ikke fuck ikke ja, men det var fuck ja, den team. Giv ved allerede, at vi har vundet skurk nu. Giv mig jer, og gade, jeg har mange. Det kunne have været en af dem skulle have fået en. Det er præcis. Og kig på Jonas. Prøv bare at kigge på ham hele Nej, jeg tiden. mener i lokum. Jeg tror, det er sikkert også sådan, at han er i virkeligheden bare sådan... Og bare rundt, mand. Det var sådan, at han er. Jeg har fået en fucking grøn traktor! De andre faktisk, Spændbart. som vi spiller med. Det Eller ham er der sådan også. til eksamen, Jonas. Ah, Det burde jeg også gøre. så sig held og lykke for mig til dem. Det skal jeg nok, Jonas. Til gem. Hvad skal jeg i Sam i? Ja, den ene her skal op i dansk, og den anden har lige været oppe i matematik. Nå, Var det bare det, eller hvad? Nå! vi går bag. Nå! Fucking noget lort. Skal vi gå langt? Eller B, eller A, eller... Vi tager bare det hele. Jamen, så kom. Jo, what's B? Wash B er noget som Jacob Dietzel, mand. Flash bare, mor. Tænd for Jeg de er smoke i flashlights. mækken, så jeg. Mækken. Tror jeg. Der er to. Vent. Han er i CT spawn. Okay, Jonas, jeg kan godt flash. Skal jeg flash ham? Gang A-vægger. Lige meget. A-vægger. Åh, jeg sgu, det havde jeg helt glemt. Lige meget. Flækker er lige godt alle lavet. sammen, gør. Han fik lige et ace. Godt, Jonas. Flækker er lige alle sammen med A-væg. Ja, det var godt. Kæft, gjorde sygt, gør. Ja, det var Men I vildt. skulle også bare, I skulle om. Men når fuck Gik fik her. jeg den her M4? GG'er. Kæft, gjorde sygt, gør, man. Så er han M4 helt ud på ryggen. Nej, vel! Jeg er ikke. Hello, Tim. Ja,
han allerede ændret navn til PGA med dig. Jeg går B. Jeg skulle lige sætte 3 på mig selv til dig. Jeg går på A. Jeg vil sige. Det er ham der Silveren, er han smurf, eller hvad? Nej. Ja, jeg global elite. Sindssygt. Fordi det er sgu ikke min rank, jeg har haft dem også Silver. Kan du booste mig, hvad? Du. Du bliver ved med at skyde mig, Kasper. Det er helt Men vildt, jeg ramte altså. dig ikke. Prøver du at fucking dræbe mig hver eneste runde, der? Ja. Lidt. Okay. Jeg tog med. What the fuck? To heaven. Og hvad? Jamen, det gik jo egentlig meget godt. Wow. To bagfra, to bagfra. En mand. Oh, sorry. Skal ikke skyde mig, Kasper! En mand. Minus 54, venstre room. Han står ind til venstre, helt back, venstre room. Backside var der en. Hvad laver du? Hvorfor skyder du mig? Easy team kill. Du se, det er hans rigtige rang. Han har lige dræbt mig. Sådan. Den ser sgu ikke Jeg tror faktisk aldrig nogensinde, jeg har set en værre scorer end det der i første rundkast. Hvordan er du højere op end Thomas og Jesper, når du har minus 1 kill? Han har et point på en eller anden måde. Jeg ved ikke, hvordan han er. Måske giver det point. Og, Du har ikke engang fået en assist, hvad fuck? VP gutterne. God første runde. Wow. Det er også lidt tæsk. Den ligner B. A, sorry. Der er ikke noget. Noget ude for en main. Han er så simpel, så han ikke engang se forskel på BA. Oh, what the fuck, hvad er det for et headshot? Armor, fuck. Nu vil tastaturet stopper med at virke. Nej! Men hvad? Mit tastatur fucking stopper med at virke! Hvad var det, der stand der? Det er Kasper. Ja, det virker nu med at løbe godt så. Selvfølgelig. Altså, vi kører nogle bedre våben. Jeg tror, det her det er mappet for P90 og støvsug. jeg tror, det er Åh, med det for en kunne ikke. Det kører en støvsuger. Det er easy A rush støvsuger. Ja, easy aim rush. Vi vinder det her pis, hvis I alle sammen har købt støvsuger. Jeg har købt en P7. Ja, så tager Ja, jeg. vi taber. Undskyld. De skal tage med, at det bliver meget skuffet. Bagfra! Øv! Tak for det. Hvad fanden har man det røgt? til at skyde ham der. Ja, det Hvordan fuck skyder man igennem smoken? Og Kasper smadrer dem. Andet game i træk. Du lavede ikke, Thomas, hvorfor har du 400 penge? Fuck du lort. Hvis jeg kunne svaret, havde jeg givet det. Autoshotgun. Ja. Jeg tror, jeg har mere penge end det. Hvorfor er du så høj penge, Kasper? Det ved jeg ikke. Jeg tror, mit internet er gået i stykker. Jeg kan slå min kniv uden at den bevæger sig. Hvor er du sej, Thomas. Ja. Ja, Nej, okay. spillet er lige crashet, tror jeg. Yep, det Men er det det. så... Hallo? Nu er jeg kan finde rundt.
Hallo. Jeg ved ikke, hvad der sker for mit internet. Jeg ved ikke, hvad der sker på mit tastatur. Jeg kan ikke finde mit andet tastatur. Ja. Sikke en god kamp. Så får vi endelig spillet på Dust. Og så går alting bare galt. Hvad er det? Skal det ikke bedre, det fucking larmer? Ja, hvordan fanden vil du have, at jeg skal komme ud fra spillet? Det gør du alt tab. Gør du ikke stik? Ja, bum. Holder I hernede, så holder jeg lige her. Okay, det gør jeg ikke. Jeg tror ikke, de kommer derhen. Jeg tror måske, de kommer herhen. Muligvis er jeg ret sikker lige nu. Kan du peek dem, Kasper, så kan du få nogle kills. Det ligger ret fedt. Fuck! Gå væk, Nikolaj. Det er hvad man får af at lytte til Niklas. Der er en, der kommer bag dig, ikke? Ham synes jeg nok lige, du skulle have haft. Fucking muchacho. Du lader lukke røven en gang, altså.